er Danmarks nye moderne Suzuki-center på Sjælland. Bikes har gjort Næstved til Danmarks motorcykelby nummer 1. Betjeningen er altid klar til at bringe kunden i centrum. Hos Bikes bruger medarbejderne tiden til at gøre besøget til en oplevelse. Bikes har Danmarks største udvalg i tøj og udstyr, lige fra det traditionelle til det helt specielle. Så uanset om du er tyk, tynd, kort, lang eller firskort, har vi det rigtige. Vores værksted er top-tuned og strømlignet, så den tohjulede altid er sit bedste, når den forlader os. Er det ikke nok, har vi også rullefelt og top-ekspertise, så vi kan få din maskine til at præstere ting, du ikke troede var mulige. Bikes er ikke kun en motorstykforretning, men en levende udstilling, hvor gæsterne kan bruge timer på vores helt anderledes butik uden at kede sig. En gang Bikes, altid Bikes.